Gør det ondt i ens gamle besætterhjerte at skulle samarbejde med politiet på den måde? Jeg vil sige, at det er en lidt anden model, end vi er vant til. Så ja, det kan godt mærkes lidt, men det har været fint nok. Er det at være på Christiania og i sikkerhed? Men altså, jeg vil sige, alt er godt lige nu. Jeg skal lige komme over, det ikke er Jonathan Spang, der interviewer mig, men alt er godt. Om at hashhandlen kan flytte ud i resten af byen. Hvor tror du, den kommer til at flytte hen? Jeg tror her i første runde, tror jeg faktisk, det er andre steder på Christiania, nogen vil forsøge sig. Det er nok også lidt på Christianshavn, nogen vil forsøge sig. Og så på et eller andet tidspunkt kan det være, der kommer nogle andre steder. Kan du være lidt mere specifik? Jeg nåede ikke helt at skrive det ned. Nej, desværre. Jeg kommer heller ikke lige til at melde dig en liste eller noget, desværre. Det første spadestik. Bliver revet op, og et godt gammeldags Københavns trick til at få smadret alting, nemlig vejarbejde, bliver taget i brug. Er du stolt som overborgmester over, at et rigtig langsomt byggeprojekt simpelthen kan